Jeg filmer os fandme. Hvorfor har jeg bare på fornemmelsen, at det er en dum idé? Holy shit. Jeg tror Dr. Minkle han har overgået sig selv. Så regner du med, at vi går ædru i seng eller sådan noget? Prøv at se farven på det. Nu hvor jeg se, han synger om pisfarvede væsker. Jeg tror, vi går ædru i seng. Plejer jeg at gå ædru i seng? Nej. Dude, hvis vi bliver syge, så er der ikke noget at sige til. Jesus Kristus. Nej, det har en klam farve, mand. Det hedder med mig godt nok. Det er så det, man kalder en blanding af pis i min bong, jæger og lidt tequila og lidt gin. Der er åbent ud på lokummet, så der kan ørles.